Sådan, velkommen til XG Masters kvartfinale mellem Michael Nielsen og Freddie Noer. Der gik en lille smule ged i den oprindelige stream, noget med en opdatering og et grafikkort. Og for at gøre en lang historie kort, så indspiller jeg den her streamede version i stedet for, og smider et par speaks på. Og så håber jeg selvfølgelig, at man kan bruge det til noget i stedet for. Så lad os se, hvordan det går. Det er sjældent korrekt at dobbelthitte. Sjældent korrekt. Sort er ved at etablere en prime fra 4-punktet og ud. Hvids plan er at komme frem på kanten. Samtidig kan man tælle antallet af sorte brikker i zonen. 4, 6, 7, 8, 9. Det er ikke farligt, så man kan godt tillade sig at steppe helt op. Det er den rigtige variant. Andre er det okay. Det er for tidligt at doble. Der er trusler, men de er ikke så markante. Pas 2 er et vældig godt nummer, må man sige. Husk nu, XG Masters handler 2/3 om analysen og 1/3 om resultatet af kampen. Her har jeg en følelse af, at Freddie har tænkt sig at passe, hvis der bliver dobblet, så han prøver sikkert at finde en måde at spille den på, så den kan se ud som om, den er for god til at doble. Det rigtige træk, det er at spille til 7 og til 5. Det er også det mest pure træk. Og hvis hvid alligevel har tænkt sig at passe, så kan man jo spille den frit. Her kunne sort fejlagtigt finde på at spille videre på en for god position. Det er faktisk en borderline dobling og selvfølgelig et gigantisk pas. Så det er helt ok at tænke, den er for god. Jeg tager et rullet på gammeren og casher, hvis det går galt. Dobbelt hit, og så ind, og så er den jo for god.
en lille smule overraskende måske, at det er korrekt faktisk at lade blottet stå ude på 14-punktet herude i hjørnet. Det virker naturligt at spille samme spil, som Michael spillede. Men sort vil egentlig gerne rammes. Det er måske det, der er humlen. Jeg kan allerede nu røbe, at det her det ligner et trivielt og kedeligt one-sided parti. Men det kan jeg godt sige, det bliver det altså ikke. Der bliver fyrværkeri og fest senere i partiet. Nu skal vi først lige have en masse sorte brikker ind og have taget nogle brikker af, og så skal vi se, hvad der sker. Lidt tjusket spil. Man kunne bare have lavet med 5 og lavet punktet og spille 6-5. Det er okay. Det er ikke en volatil stilling. 13-8. Hvorfor skal man stakke alle de brikker på 8-punktet? Fordi sort vil gerne spare lidt timing og dermed slå 6'er ihjel og kunne holde sin prime noget længere, mens hvid knaser. Det samme gælder hvid her. Han begynder at slå femmerne ihjel også nu. Må næsten acceptere, at bordet bliver reduceret til 5-punktet dernede. Analysen viser, at det ikke er en særlig vigtig etter, og slet ikke i første game i en kamp, så man kunne måske lidt hårdt sige, at den ikke rigtig er tiden værd. Men det ved Freddie jo ikke. Når folk spiller så godt, som de her spillere gør på det her niveau, så vil de rigtig, rigtig gerne have fat i detaljerne. Der var faktisk netter, der betyder noget. Det viser sig så, at de to etter faktisk er lige gode. Man kan vælge at clear 5-punktet. Ser fleksibelt ud, men det skaber et hul. Vinder formodentlig lidt færre gammons, fordi hvid kommer hurtigere ind. Eller man kan spille pure. Og honorere det gamle tale. Clear from the rear. Lad os se, om det lykkes. Ja, der skal jeg lidt over. Så er der 81% gammon i stillingen. Pas 3.
lige bagfra og vinder langt flest spil. Backgammon er jo nærmest sikret alligevel. Så skal sort bare undgå at rulle en af de 10 skudgivende ettere. 2-1, 3-1, 4-1, 5-1, 6-1. Og hvis det er 7-1. Der kommer den. Og den bliver selvfølgelig ramt. Og så starter festen. Til dem, der ikke bruger XG så meget, kan man se herude til venstre, der står minus 1,000, og det betyder, at når hvid har ramt en brik, så skal sort doble, og hvid skal passe. En lille dobling. Stillingen er ikke specielt volatil. Det vil jeg nok mene, den er alligevel. Market loser 44%. Det er mange. Sort vinder 2/3 af spillene, og halvdelen af dem, altså 1/3 af Gammons, og hvid vinder 1/3. Så hvid vinder lige så mange spil, som han tæver Gammons. Instinktivt burde man nok bare være glad for at spare Gammonen. Og pas. Vi kan prøve at kigge på match winning chance. Et take vil koste 0,7%. Match winning chance. Det er relativt mange, det scorer 0-0. 4-2. Der er det klart rigtigt at gå i gammon safe mode og redde og lave 2-punktet. Det er ikke bedst, hvis det har været DMP, men det er bedst, når man kan tage gammons. Instinktivt ved Freddie godt, at det vil være super nice at få lavet det forbandede 6-punkt. Så han gør klar på en sort dans, og så man kan lave det 6-punkt næste gang. Så 17-11 er en halv blunder. En dans mere, og så er der 5'ere. Og 9'er, altså 5'er, 6-3 og pas 3. Og pas 4, der lukker. Der bliver rullet noget andet. Og nu er det sjovt nok ikke rigtigt at lave 2-punktet. Fordi man har en direkte bilder. Og kan få en til over. Hvem siger, at backgammon er nemt? Så 6'er og 5'er og pas 4. Og der bliver rullet noget andet. Så er det pludselig rigtigt igen at lave 2-punktet. Hvad siger jeg så? Der er ikke noget at sige til, at Fredde gik fejl i den her for gangen. Der er ikke nogen regler, som kan redde os for de fejl her. Der er 6, spiller næsten sig selv. 1, 2, og så den tvungne. Ja, var det nu helt rigtigt? Ja, nu er en, ikke? 1, 2, 3, 4. Så er det lige spil. En 9, den hitter. Der bliver danset. Og så kommer der en 9'er mere, som lukker bordet, og Fredde er favorit. Favorit, men ikke god nok til at redoble. Hvad siger du, der er 3? 3-1. 60%. Dobbelt 3. Dobbelt 3, du har 2 brikker af til 62,5%. En dans vil nok medføre en redobling. Men partykiller.
game nummer 1. Imponerende godt spillet af Michael under 1 i PR 0,89. Og Freddy havde det der take og et par checker plays, der var svære lige efter. Så det drillede ham lidt. Træer. To et op og lavet anker. Du har også spillet 13-5. Det er okay. De første 4-5 rulle her har nærmest været tvungne. 6-2. Det er dog en beslutning. Ingen tvivl om, man skal ud. Sort har et stribet midtpunkt, så 4'erne er ikke så gode. Pas 2. Bum. Min egen regel om pas 2. Jeg fik vist ikke nævnt, jeg hedder Carsten Bredal. Min egen regel om pas 2 er, at man skal stoppe helt op. Altid finde alternativerne. Og lige her, der er faktisk gode alternativer. Og vi kan se, det bedste, det er at spille det naturlige. Luk øjnene, hit og lavt bord. Det næstbedste, det er hit at gå frem. Der tager man færre gammons, men vinder også færre spil. Det tredje bedste, det er non-hit og lave 4 punkt. Og så kan vi tage den fjerde bedste med, det er at lave 9 punktet. Nogle af de her træk, der er blevet nævnt her, dominerer hinanden. For eksempel at lave 9-punktet bliver domineret af det korrekte spil. Samtidig vil jeg også mene, at hvis man skal gå frem og lave et anker, så kan man lige så godt hitte på vejen, som at man kan lade være. Så de to bedste træk giver en lille smule sig selv her, men kunsten er at finde det over bordet. Men non-hittet overrasker mig. Det må jeg sige, at det var også dyrt. Det bliver 2-punktet slottet, i stedet for at slotte det bedste punkt, som er 5-punktet. En lille teknisk fejl, det er ikke noget særligt. I dag kunne det være blevet dyrt. Efter kampen sluttede de to herres PR ufatteligt tæt på hinanden, og det var nærmest kun måske én fejl, der gjorde, at den ene spiller gik videre frem for den anden. Så det kunne være sådan en lille en som denne her. Der er kun et safe play på 6-5, og det ser fuldstændig gark ud. Det er ikke engang på top 5. Slet ikke finde det. Det er det. Det er selvfølgelig forkert. Vi går op i den rigtige ende. Direkt 6'er plus 4-2 og 4-3. Stort set ingen duplikation. Alternativet det er direkte 4, det vil sige 4 numre mindre, men man bliver efterladt med et punkt, der skal clears. Så Freddy sidder og vælger mellem to under, hvor den lidt farlige variant her giver ham en nemmere vej, så frem det lykkes. Og det
det ser ud til, at det lykkes fint. Toprutineret at stoppe op og tænke over en dobling, der er så tæt som denne her. Hvad kan man sige om stillingen? 11 pips i hvids favør på plussiden, og så har hvid noget prime. På minussiden, så er 11 pips ikke ret meget, når vi er helt op, hvor det er under 10%. Og hvid har også et midtpunkt, som skal clears. Faktisk også et lille hul på 8-punktet. Jeg tror også, Fredrik kommer frem til her, det er nok en tæt beslutning, og jeg vil hellere rulle en gang, og så se, om jeg giver min svære beslutning om lidt. Der bliver rullet. Det rigtige træk, det er ikke at lave et punkt, man skal clear, det er at løfte det. Ideen i at lave det er, at midtpunktet får noget at lande på. Computeren siger, at det er ligegyldigt. En selvspillende pas 3. Og lige pludselig så har sort jo vundet 7 pips på den sidste sekvens. Jeg går ud i en klar no-dobbel nu. Teknisk 7 pips og en prime til hvids fordel. Og lidt imod er der et hul på 8-punktet, som gør, at det punkt på 10-punktet bliver en lille smule tricky. Kan blive lidt tricky at clear. Og så kan man jo også give et skud på pas 6 med det samme. Pas 3 ser også lidt mærkeligt ud. Den ødelægger et punkt. Pas 5 er det bedste nummer. Pas 6, 2-1 er det dårligste nummer. Der er kun 5% market loser i stillingen, så computeren siger faktisk, at stillingen ikke er volatil. Men det er en meget, meget tæt dobling, så en lille udvikling vil være nok. Overraskende havde det været korrekt at clear et punkt her. Clear et punkt. Ofte skal man clear et punkt. Men det her, det er helt klart det instinktive træk. Pas 3. Yderligere 12 pips ind på kontoen. Så er vi tilbage i no-dobbelt-territoriet. En skæv 6-5'er. Og nu er der sort at løbe tør for timing. En tvungen 5-2'er. Dårligste nummer, det er 6-5. Næste dårligste nummer, det er 6-1. Den lille irriterende lyd, man lige kunne høre, det var vist en chihuahua, der gik forbi. 3-2. Så røg bordet, og dermed røg truslen. Og sort burde afleve spillet. Undskyld, hvid. Sort har sådan set aflevet, det vil ikke hitte. Stor dobling. Super borderline take. Det er vi nødt til at kigge på. Der bliver rullet, men 11 pips. Bedre timing.
færre crossovers, og sort står i en situation, hvor han er nødt til at gå næste gang på en del af sekserne, og han samtidig ødelægger bordet på 5 og 4. Kæmpe, kæmpe dobling. Bare at kigge på den, kan man se det. En lækker 5-2'er. Og det giver hvid en utrolig nem beslutning på næsten alle rul. Det er faktisk kun pass 5 og pass 6, som giver take. Alt andet stopper festen. Dobbel og pass. Og så skiftede vi over. Så Michael spillede en relativt høj PR her, og Fredrik spillede et solid game. I world class. Stillingen er nu 2-1 til sort. Triplikerede fjeder. Meget interessant. Dobbelthittet er klart svagest. Domineret af alt andet. Barpunktet er lækkert. Men hvid har 9 brikker i zonen, så 20-punktet dominerer. Og bliver straks honoreret for det. Faktisk et vildt lækker træk, at man skal aktivere nogle af de der døde brikker på 8-punktet. Den er umiddelbart, tror jeg ikke, der er nogen mennesker, der spiller den. Ingen gang med det nuværende værktøj. To er duplikeret, men i virkeligheden så ser hvid på det som et ræs, og det er også rigtigt. Så jeg mener, at den her den er klar bedst. Den bliver også spillet. Meget tricky træk. Instinktivt. Kan man jo spille den her, duplikere 4. Men det er et ræs, så man må bare nøjes med at spille det grimme i på kirkegården og lave 11-punktet. Interessant. Det rigtige træk, det er faktisk udnyttet, at sort har et brik i bordet. Og aktivere nogle af alle de tunge punkter på 13 og på 6. Så er der ro på. Sort fører med 14 pips plus 9. Der er simpelthen ingen alternativer her. Det kan ikke komme på tale at give et direkte skud i outfield. Så skulle det være på denne her, hvis det var. De skal jo hjem på et tidspunkt. Og nu kommer balladen. Ind og ud. Det lyder naturligt. Ja, i X-Game Masters, hvor analysen tæller 2/3, kigger man lidt ekstra på sådan nogen, men på en normal turneringsaften, så er det bare ind på et punktet, og så ud i balladen. Luk øjnene. Der er nogle af 20 numre, der rammer. 6-2, 6-3, pas 3, pas 2. 3-1, pass 1. Det lyder som om, der er en 10-12 nummer, der hitter og lukker. Godt spillet. En tvungen 6-3'er. Med tvungen mener jeg selvfølgelig fornuft. Tvunget. Og
Og så en tricky pass 3'er. Au, den er svær. Ind med en brik. Kandidat nummer 1, man lige får øje på. Den giver noget blokade. Man må påregne at blive overfaldet næste gang. Så er planen umiddelbart at få noget blokade. Det kan svare sig. Det rigtige træk, det er lidt svært at finde. Men hvis man bliver overfaldet, så er det godt at få nogle punkter i bordet. Så står man sådan her bagefter. Den der er. Det man ikke må, det er at aktivere et blot mere i outfield. Det er det no go. Den duplikerer godt nok 4-3, men den aktiverer 6-1 og 5-2. Jeg synes faktisk, det er imponerende, at Freddie Noer bare ruller her, og ikke lige ser doblingen, som faktisk ikke er der. Det vidner om rutine, og så blev den jo markant for god. Op i ræset, hvid op i ræset, hvid har blot mere at skyde på. Nej, hvid er ikke op i ræset, to pips skal jeg se. Okay, jeg er med på det. Ja, den var markant for god. Og det koster 8,4 PR på gamet, og Michael Nielsen, han havde en walk in the park, men måtte aflevere et point til scoren 2-2. Standard 6-3. Endnu mere standard. Meget fint nummer. Fire tvungne træk. Det er godt for analysen. Lækker, lækker, lækkert. Hvid er nede i ræset. Og sort 4 spiller godt alligevel. Stort set alle sammen. Lækkert spillet. Et er nem, og når man kigger på den, så bliver 4 også nem. Hvid ønsker ikke at stribe midtpunktet. Og hvid kan slet ikke spille en brik op fra 10 til 6. Der bliver kigget på en kube. Det er en lille fejl at doble. Godt set. Der mangler en udvikling. 5-3. Det kunne være fristende for det utrænede øje at lave et punkt. Men så får vi jo et helt rull til at lave ballade. Vi laver så ballade alligevel. For det første har sort ikke nogen spilbare femmer udover at spille til 18. For det andet så er sort presset alligevel, hvis hvid laver det 18 punkt. Men ved at blive tilbage, kan hvid også presse sort ved at lave sit eget 4 punkt. Så hop ud, det er faktisk ret åbenlyst, selvom det er øretævnens holdeplads. Og det bliver det også. Femmeren. Det er bare at fortsætte. Der er halvt så mange numre, der rammer. Alt hvad der kommer ind, rammer et eller andet.
Sådan. Fire mand tilbage, tre tilbage. Tre sorte på 24-punktet. Computeren siger, at det her det er en no-double. Det er fuldkommen sort tale. Det er en åbenløs dobling. 26% market loser. Det er åbenbart ikke nok. Jeg garanterer for, at der er mange, der smider den her. Det tal nede i hjørnet hedder 5,5%. Kan man få lidt XG-læring der. Det siger, at den her no-double er korrekt, hvis 5,5% af modstanderne kunne finde på at smide den. Og det er der. 1 ud af 20. Det sker nemt. 4-2. Rutineret og ikke at lave 2 punkter. Dobbelthittet. Godt fundet. Så kommer der en svær 6-3'er der. Nej, 2 punkter duer ikke, selvfølgelig. Sådan, så har sort 4 brækker, ikke på kanten, en 5 prime, så er man presset. Det var de to nemme. Og så er der mange, mange flere gammons i at lave to punktet også. De fire bagerste skal nok slippe ud. De er altså selv kun bag en 3 prime, som har en meget lille blocking styrke. Forestil jer, at hvid skal rulle en fjerdedel af numrene to gange. Er nem. Skub bare den 3 over, Freddie. Vi har altså en forskellig måde at tænke på. Men en god måde at tænke på, det er, den åbenlyse brik på 10 skal til 7. Sådan der. Og så kan man kigge efter etteren. 4, 5 og 6 virker stadigvæk derovre. Men sort kunne jo rulle pas 1. Og så er det jo rart at få den bagerste op. Så det er en marginal beslutning. En stribe fuldkommen nærmest tvungne rull. Pas 1. Meget vigtigt her, at vi ikke piller den bagerste brik op. Man vil også gerne have 5'ere at komme ud på. Så starter sort til 9 prime. Super rull. Så er hvid kommet så langt forbi blokaden, så sort faktisk helst vil danse et stykke tid.
Og hvis man kigger på dice map, som det hedder i computeren, så vil man se, at sort 1'er faktisk er hans værste rull, så det passer. Sort ikke ruller netter, er det faktisk en lille joker. Op, igen. Bemærk den gode stil, hvordan spillerne resetter hinandens uger, hver gang der er cocked dice. Det er lækkert. Det er ikke noget krav. På den anden side, hvad skal man ellers lave? 7. Ja, hvorfor lave et punkt, man skal klire om lidt? Ja, det skal jo hjem, brikkerne. Det skal jo ikke rammes. Og sort skal jo altså ikke have nogle 6'er, der er gode at spille. Der er 2 kandidater. Det næstbedste træk giver en ingen skud ud over 6-5, og det bedste træk, det giver både 6-5 og 6-4. Den er svær at finde, det er godt set. Bedste spil, det er bare at pille brikken af på 5-punktet. Men uanset hvad man gør, så er det stort set ikke tiden værd. Sort har intet forsvar. Havde sort haft en bedre timing, så havde det været bedre at clear 6-punktet. Så er det kommet, der er 3'er skud. Sort har pludselig 5% vinderchance. Så er vi nede på 1,5. Det er korrekt at blive tilbage og bevare kontakten. Det giver så en nogle 20 pips hjem mod 4 rull til hvid, som er 28 pip.
Så det er 50-50 med Germans. Sådan. German safe. Stort set perfekt game for begge sider. 0,0 og 0,9. Fantastisk spil. Der kommer lige... Hvor er du så der? Lige to, når. Tre, og så kommer Hvid og Freddy foran med 4-2. Og tiden er i 35 og 31 minutter, så løber det 3-2. Det er hele tiden ved, at det udvikler sig til backgammon. Ah, vi slipper sådan nogenlunde. Ja. Sådan en teknikalitet, yeah, hvor Freddy viser sin store erfaring, og ikke mindst hvordan studierne har båret frugt. Jeg vil tro, de fleste spillere, de kunne finde på at spille den safe, eller hvis de skal være lidt friske, så spille denne her. Men kigger man på hvid, eller undskyld, på sort, og kigger på sorts 4 især, så kan man se, at 4'erne spiller godt alligevel. Man kan lige så godt unstakke det her tunge, tunge punkt. Og så gør man som Freddy siger, ja, vi tager det sjove spil, men han ved jo, det er rigtigt. Han vil bare ikke fortælle det til nogen. Hvid er ved at etablere noget bord. Sort må tage aktion. Nej, det er for passivt at spille sådan noget her. I kan se på diagrammet op til venstre. Ja, det er godt fundet. Det er Karate Kid-tricket med sweep the leg. Jo mere man kigger, jo færre alternativ bliver der. Man kunne også sige, det var selvfølgelig et alternativ. Men ideen i at lave det punkt, det er, at man skal fuldføre blitzen, og sort er ikke ude i en blitz endnu. Og fuld hus. Stor dobling og gigantisk take. Makkeluser. Sekvenserne er næsten 50%. Det vil sige, hvis man gennemgår rullene, så hver anden gang har vi et stort pas næste gang, eller i hvert fald et pas. Sort har faktisk 45% joker. Det er så også mange. Kunsten er en god dobling af at finde ud af at svinge sværet. Og så dobbelt lige før man kører kniven igennem. Lad os se, hvad der sker her. Der bliver dobblet, og det er jo så et kæmpe take. Godt taget. Super nummer. To nemme. Sort er ude i en blitz. Sort skal have noget brænde til bålet. Samtidig kan sort få en brik ned på sit eget syvpunkt, som også er et primingpunkt. Så hvis han skulle blive ramt på netter, så kan sort komme ind for baren og lave sin egen barpunkt. Ja, man skal være forudseelig. Nej, ikke forudseelig, forudseende.
der kommer en, der faktisk er en lille smule svær. Det rigtige træk, kan man se på det rammet her, det er at sætte en brik over på 7-punktet. Der er ikke ret mange af hvids rull, som kan hit herude, som kommer til at hit herude. Det kan være sådan noget som 3-4 eller 3-5, der kan være nødt til det. Samtidig er det igen et priming-punkt. Og at lave et anker, det er lidt for tørt. Man er ikke under angreb, og man vil gerne have dobbeltskud næste gang. Så længe man falder for, eller man ikke falder for fristelsen til at lave tre-punktet, så går det. Når man har slottet sit eget et punkt, kan man lige så godt lave det. To fantastisk nummer. Fire bedste nummer. Meget godt. Meget godt fundet. Endnu et eksempel på, hvornår pure play er bedst. Jeg skal ikke kunne sige mig fri for at selv have fundet den her, hvis jeg sidder over brættet. Hvid har 3, 6, 7, 8, 9 brikker i zonen, og sort skal over sted på et tidspunkt, og kan ikke forvente at slå et dobbeltslag, så man må ud og udfordre skæbnen. Korrekt, det er at gå ud med 6'eren, og så bevæge den videre, og dermed duplikere 2'eren. Så kunne hvid få lov til at ramme. Ja, Freddie han misser 5-3 og griner. Ganske givet i erkendelse af, at hvorfor skulle sådan en rulle lige komme i XG Masters. Hvor fejlene til er dobbelt i forhold til resultatet. Dem der ikke kender XG Masters, kan så få at vide, at der er to analysepoint på spil. Det ene gælder for PR, performance rating, og det andet gælder for kost, hvor mange vinderchancer smider man væk. Det er ikke det samme. Super godt fundet, at han simpelthen lader blottet stikke af. Har for mange gammon i. Pure play, 8-7, 6-4, god idé at lige kigge over på sort side, inden man vælger sit træk, og så kan man se, at jeg kan faktisk risikere at få et skud næste gang. Eller et flyveskud. Her er et eksempel.
Sådan gælder her. Du skal godt lave bordet, lave punktet, fordi man risikerer at få et flyveskud, som man bliver tvunget til at få her. Den er stort set tvunget, man kan bare ikke se det. Planen i sorts mindset er selvfølgelig kun et blot. Og så det her den eneste variant. Ah, der er også selvfølgelig 8-5-8-4, men det giver jo ikke mening at give ekstra nummer. Ej, og ja, der er på kigget på den. Så er der 4 numre i stedet for 2. Også vide, der var et skudgivet nummer. 6-4, det er faktisk den eneste. Stort set tvunget. Sådan der. Det var et super hæderligt spil. Begge spillerne får kategorien World Champ. Det er sådan, det skal spilles. Et langt, rimelig kompliceret spil med faldgrupper en masse. Virkelig et World Champ game. Godt spillet. Og scoren er 4-4. Sådan, 2-1 til hvid. Hitter spiller til 8. 3-1 ind på 3'erne og hit på 1'eren. Tvunget rull. Og så er der tvunget rull mere med 6-1. Det er dejligt nemt. Det er super godt med tvunget rull i XG Masters. Det er 6 numre, der rammer. 7 numre med pas 5. Men super godt nummer alligevel. Godt svaret igen. Sort er favorit. Duplikeret 4-2'er. Fældet var ingen tvivl. Det er computeren heller ikke.
så er der skud. Det mest pure play, man kan finde her, det er stik 3'er, 2'er og 6'er ud. Det er 27 numre. Plus 2. Det er for mange. 29, der rammer. 7, der misser. Her er det så nogle 20, der rammer. Super god pas 2'er. Den hitter og laver 9 punkt. Okay, den må I selv lige studere. Stop videoen og kig på tallene herude. Det er lige før, at hvid skal til at doble, og så stikker man blottere ud. 2-4. Doblingen var måske lidt positiv eller lidt optimistisk, men... Jeg må lige kigge på den igen. 9-punktet er en del af primen. De to brikker, vi har på 11-punktet heroppe, er ikke en del af primen, så det giver fin mening at spille dem frem. Og Fredde venter også med at doble. Det er klogt. Ruller 6-4. Kan faktisk lave sit eget priming 8-punkt. Det er et blokadepunkt. Det er okay. Pip count. Det er jo en stilling, hvor sort er godt med. Der er ikke nogen døde brikker. Sort har næsten et trepunktsbord. Skal ikke meget til. Og kommer sort ind og ud på 18-punktet, så har sort et meget fint holding game. Det er nok en position, hvor hvid har godt af lige at se en enkelt sekvens mere. Der er faktisk kun 15% market loser. Det lugter lidt af, hvis hvid ruller en 3'er og sort danser, så er det en market loser, og det er det, der skal til. En 3'er, det er 11 nummer, 12, 13, 14, 15 nummer. Og sort danser på cirka halvdelen. Så det er 14. del. 7 nummer, den 5. del. Ja, det passer nogenlunde. Jeg ved ikke, hvordan computeren regner det ud. Det er også lidt for tørt til mig. Så måske nogle andre kan bruge det til noget. Stærkt taget. Best choice. No double take. Med mindre knap 11% vælger at passe den. Og i praksis er det dermed med garanti en god dobling. Der var 3'eren. Tre, to. Se, så har vi eksemplet her. Vi har faktisk 39% vinderchance. Sort har vi 39% vinderchance. Tæver 25 gammons. Seks. Lille på 3, ja. 5-3. Åh, den er tricky. Hvor er 5'eren? Vi kan godt spille brik ned. Så er der lidt mere brænde til bålet. Samtidig, når hvid rammer sort for baren, så kan sort måske få et anker. Det er en god plan. Hvis hvid ramte. Den er ikke i fare, den brik. Kan du bare lade stå. Den brik, der er fare, står herovre. Yep. Bare ved at kigge på kampen, kan man se, hvordan tankeprocessen gør, at den ryger derovre. Det er lækkert. Ingen tvivl om, det er her, det er en af det par af landets bedste spillere. Det er en fornøjelse at se folk spille i XG Masters. De tænker mere over analysen, end de plejer. Det er mere publikumsvenligt. 5-2. Den kan spilles knastørt.
Det er kun en computer, der sætter brikken derud. Et menneske sætter den derind. Seks træ rammer ikke noget. Frem med træerne. Og red en brik ind. Og man kan også spille en brik ud. Og lave 10 punktet. Det er rigtig meget godt lige også. Det koster noget for sort at hit den brik. Åh ja, det er ikke engang alle numre, der hitter. Ja, der skulle man have flat 20-punktet. Der er igen muligheden for at spille super pure her. Men computeren siger, at det er absolut rimeligt at løfte det 8 punkt der. Det er meget farligt at blive ramt. Og så er der jo aktuelt teorien, som altid hersker i backgammon. Pas 2 igen. Pas 2-reglen. Fuld stop. Og så finder man den der. Den tror jeg ikke computeren finder. Eller undskyld, den tror jeg kun computeren finder. Den bliver slet ikke kigget på. Der er alle mulige andre pastorer, der bliver kigget på. Men ikke den rigtige. Den er ikke naturlig for det menneskelige øje. Det er ikke naturligt for et menneske at forlade det her lækre fempunkt. Men når man nu har svaret, kan man godt close lidt. Lad os prøve at kigge på den. De tre brikker herude er pludselig blevet aktive builders til et åbent punkt. Det er de jo ikke på den anden måde, jo. Interessant. Og så kommer der en pas 2 igen. Det er simpelthen dagens tema. Tidligere pas 2 fra Michaels side af, der var det rigtig hit at lave 4 punkt. Og hvis man skal være meget sådan kirurgisk, så er det forkert nu. Men jeg tror egentlig, at det man har dobbeltterningen, så tror jeg faktisk, det er bedste træk at spille den her. Det skaber flest komplikationer for den anden part. Meget tæt. Det vigtige er, at man hitter. Det er et ræs, og man er lige. Man fører faktisk med 17 efter trækket, og hvis man hitter, fører man med 14 mere. Der bliver brugt meget lang tid på, så den tror jeg lige, vi spoler hen over sådan her. Sådan der. Der bliver spillet til 14. Og skal lige hente dansenummeret med. 3-2. Her. Og så bliver der kigget på en kube første gang. Den koster 300, så det er fint lige at tage pulsen. 5-4 spiller naturligt. Kan ikke gøre anderledes. En dans mere. Lad os kigge på det fra sort side af. Åben 1, 4, 5 punkt. Skal clear to yderpunkter og har et blot. Og der er huller imellem. Og bliver sort ramt, så er der gammon i til hvid. Man kan også nogle gange vende den om, og så prøve at kigge på det fra modstanderens side af. Så nu har vi hvid briller på. Uhyggelig nemt take. Enig. Hvad er det værste, der kunne ske? Pas 5. Pas 6. Pas 4 sågar. 2-1 dans. Lad os kigge på marketloserne. Det kan vi jo se, når vi har computeren. Jeg kan se det. 17%. Volatiliteten den er lav. 25% jokers. Skroven er lige, så der er ingen grund til at panikke. Easy roll on.
Jeg spoler lidt. Kuben kommer. Der. Snatch. Tak for den, siger Freddie. Og det er jo faktisk, når man har en analyse, der er så tæt som det skete i dag, så er det sådan nogle små, nogen man kigger på, som dem her. Og siger, hvad nu hvis? I Backgammon kan man ikke bruge hvad nu hvis til noget. 6-4. Super pure. Pæn af. Åh, ja, der er lidt duplikation i toerne der, ja, det kan jeg godt se. Men så til gengæld, så er brikkerne ikke connected, og pludselig er 4-3 og 6-1 også gode. Simpel matematik burde nok, jeg har ikke talt efter, men jeg tror, der er færre, der rammer på den rigtige, end på den foretagende træk. Dans 5-1. Kan lave det et punkt. Det er helt gak. Og efterlade de numre der. Det er bare at spille knas tørt, og så håber vi, at kommer ind på en 5'er. Med en 2 eller en 3 eller en 6'er på. Og tilbud lidt på vej. Sådan der. Stadigvæk har vi 27%. Ja, 6-3 ser nemme ud. Tager lidt flere gammons, men forbereder et godt punkt. Toren er nem. Yep. God rutine. Kigger på træerne og vil egentlig gerne købe sig en lille smule mere tid, så vælger jeg at spille den der. Det er fuldstændig korrekt tænkt. En pas 2 igen med en lille fejl på. Hvad er det rigtige træk? Den skal vi se. Ja, det er at bringe 4 builders til trepunktet i stedet for kun 2. Pas 4. Jamen, så er det punkt jo clearet. Pas 5. Så er man nødt til at gå. Af mange årsager. Primært fordi man ikke kan lægge sit eget bord. Og sekundært fordi så spiller 5-4 rigtig lækkert for sort. Fundet. Forbereder sig på noget ballade. Pas 1. Alle paslagene er jo fantastiske her. Pas 5 igen. Så kommer der et stort set tvunget rull. Og ud. 3-2. Et lækkert nummer. Så kan man tage kuben. Hov. Fredde. Stop. Market loser. Over 50%. Lige løb nummerne igennem her. Hvad foregår der? Toer rammer, syver rammer. Der er endda en lille smule gammon i, hvis man skal være lidt positiv. Nå, der blev rullet. 5-2. Der skal man åbenbart lade 5'eren blive ude, så man får lidt mere kontakt i outfield, i tilfælde af, at sort ruller 3-4, 3-5 og 3-6.
spørgsmålet kun om den er for god eller ej. Den er faktisk en del for god. Der er simpelthen for mange gammons i. Passet er jo soleklart og super nemt. Ja, det øl er lige en års PR i det her spil. 9,7. Det var et svært spil. Michael spillede smidt World Class 3,0. Stillingen er 4-8. Spilleren holdt en pause, den havde sådan lige flere ved ud. 6 og 5 og 4. Dem var mange flere af de små. Det kunne jeg også se her. Det er sgu godt nok mange af dem. Freddie har en teori om, at sorte terninger ruller flere høje paslag end andre terninger. Meget interessant. En nem femmer, og sekseren skal selvfølgelig ud. Brug sig. Ja, der var noget i hvert fald. Nej, det er fint. Det gør ikke noget. Jeg klarer mig. Her er den. Ja. Okay. 5-4. Der havde været gevinst med det samme. Og hvis man så har misset to af skuddet, så kunne man få et anker. Nå, nu kommer den derud. Og hvor etteren, det bedste etter er, 6-5. Man skal ikke steppe frem med det bæreste under den skov af hvide brikker, som ikke har reelle hensigter. 4-2. Den kan spilles passivt. Det er for passivt, så vil sort få alting til at virke. Så er man nødt til at hit, og det efterlader kun én spilbar 4. Tough choice. Jeg tror refleksen, det er at beholde 4 prime. Spil 13-8. Men som Michael også sagde i kampen, eller i analysen efter kampen, så står han jo med 2 blots, som kigger ned i 11 hvide brikker. Det er for mange. Så er det bedre at tage kampen op, så bliver der i hvert fald lavet et punkt på en. Og det er jo lige præcis så sådan, at den kage skal skæres. Se her, 6'er virker, 3'er, 4, 5, 6'er kombineret, og nogle 1'er og nogle 2'er virker på prime. Vi tager battlen. Det er fint. Sort er også nede i ræse. Ah, det er fristende at lave det selv. 7 punkt, er det ikke det? Det er fristende, men faktisk kører sort jo egentlig en udoblet blitz her, og det er det sort bedst kan lide, når man fører 8-4. Lille dobling og gigantisk pas. Måske nogen vil sige, hvorfor er det sådan en lille dobling? Det er det, fordi den stort set er for god. Hvis vi ikke dobler her, koster det ret meget, for der er så mange gammons i. Men teknisk, dobbelt, small dobbelt, monster pass. Ja, den bliver smidt, og vi går videre til game 2, 5-2 til game 8. 5-2 og 6-3 i åbningen. Fem-fire, runaway. Der er ingen alternativ, plus ræset, som forsvinder med dobbelt 6, 3 nemme og så en svær. Og det er faktisk de to, jeg har markeret herude, som jeg holder dem op mod.
35 numre, hvor man er godt med i ræset. Super, super blød. Her er sort jo nede med 17 pips før trækket, så det er svært at sige åbenlyst, men det er faktisk åbenlyst, når man skal fjerne et rull her fra hvid. Den giver selv kigget på. Den sort for det bedste ud af det. Hvid løver. Og sort ruller en super joker. Nulstiller selv sit ur. Nulstiller så meget sagt. 5-3. Og så er det jo den anden vej, pinden peger. Der bliver et blot. Kan blive så godt lidt. Midtpunktet, så har der været et fint træk, men ved at stribe midtpunktet, så er omkostningen for stor. 4-2. Der skal ro på. Den stopper jeg lige et sekund. Trykker herover. Trykker på final. Så har vi samme position. Disconnectivity. Sort sprækker hænger ikke sammen. Det vil sige, at hvid kan sådan set storme fremad på den her front. Selv et DMP er primet forkert. Det rigtige træk, det er at udfordre hvid. Bevare midtpunktet. Og så forstærk bordet. Den er lidt svær at finde over brættet, det må jeg indrømme. Men når man sidder med computeren i hånden, så er det nemt nok. Kom noget godt ud af det. Nu er primen der. Jeg er faktisk for 5-4 bedre, kan jeg se. 6-1, og så har vi minus 1,0 ud for alle valg. Og hvis man ved, man passer næste gang, kan man lige så godt hitte på et punktet. Spørgsmålet er så bare, om Frede hittede, fordi han ved, han vil passe næste gang. Dobbelt. Interessant nok. Hvids take point her er omkring 34%. Man kan sænke den en lille smule til 30-31, når kuben er levende, og det er den jo meget, så lad os bare sige, at hvid skal vinde en tredjedel. Men der er en del gammons, som skal modregnes i den her. Hvid vinder faktisk 30%, men tager 27 gammons. Passet koster kun 77. Overrasker mig lidt. Jeg synes, det var så større ud. Og så kommer der et XG move. Uden at skulle sætte bås om nogen, så tror jeg, at mange ville vælge den her. Men en double tiger her. Den aktiverer
døde brikker, altså brikker oven på primen, som ikke kan bruges til andet end at angribe med. Og hvis sort er heldig, danser hvid, og sort kan lukke ham ude med et par brikker på fempunktsbord. Og hvis sort er uheldig, så bliver han ramt og kan genbruge sine brikker på den anden side af brættet. Det er win-win. Måske overraskende er, at hvid vinder faktisk 28% alligevel i stillingen. Godt fundet. Mesterligt spillet. Så ved man, det er folk, der har studeret deres spil. To spiller sig selv. Gør 5-2 også. Meget svær position at lave så stor en fejl i, så den er faktisk værd at studere. Men beskeden fra computeren, det er, sort ønsker ikke at blive ramt. Hvid er ved at udtør for timing alligevel. Så her vil beginners move klart være bedst. Redde to blots. Det her, det er for avanceret. Og skulle man gøre noget af det, så vil den her faktisk være bedre, den duplikerer til selv nogle etter. Straffet med 2-1. Det er for fancy. Vi er faktisk ude efter at lave et prime punkt, men vil lige så gerne lave sit eget 7 punkt som 5 punkt. Så kan man sige, at hvid er ikke noget måde at blive ramt. Nej, det er også rigtigt. Femmerne. Nej, den bliver spillet videre. Okay. Fem skal derud og duplikere sekser, for at give hvid færre gode numre. Et seks for eksempel. Sindssygt godt, og er på 36% gevinster nu. Procent. Det var den nemme, og de to var også nemme, og så kommer den sidste. Diversify the sixes, jeg ved ikke hvad det hedder. Sixers hopper prime, og nu hitter de ikke også i outfield. 23-16, super nummer til lige spil. Hvid bliver bare ved. Spændende parti, det er faktisk. Ja, en 600 no doubles, så det er fint. 2-1. Det er et godt tidspunkt at gå all in på, men jeg er helt med på, at det gør man ikke.
Det er gået så godt, og så skal det hele smides væk, bare fordi der bliver rullet en femmer. Der bliver spillet 16-14. Yep, danset. 5-2. Så skal der smakkes. Og spilles til 9. Ikke til 11, fordi det duplikerer 6'er. Til 9. Ah, det er smart. Det er smart. 1-6 og 5-6 ødelægger prime. Nu er det kun en 400 no redouble. Man skal aldrig redouble med to mand bag en femmerspær. Period. Ja, det skal man så nogle gange alligevel. Der er også en lille smule psykisk terror, jeg sidder og kigger lidt her. Det kan jo være, at man ruller 5-1, og det bliver danset. Og så kan man doble, tænker man. 6-2. Nej, ikke at tænke. Vigtigt at få en etter. Cube. Too good to redouble. Pass. Marginalt for god. Marginalt. I praksis en fin dobling. Hold da, okay. Det gik stærkt med en 3-2'er der. Nu har hvid faktisk forspildt sin chance for at prime yderligere. Og stillingen er blevet til en no-double. Som desværre bliver passet. Meget farligt generelt at føre og redoble. Så det er ikke uden risiko. Der er en del 8 kuber i sådan et spil her med 1,32% gevinster til sort. Sort tænker sikkert, at jeg ruller en etter. Så har jeg kun en 4 prime. Det er ikke rigtigt, fordi det er kun 1-2, 1-3, 1-6 virker for dig. Så det er kun 1-1, 1-4, 1-5. To mand bag en femmerspær. Summary. Et meget skidt parti. På 27 træk. Og 27 rull. Og stemning på 4-11. Sådan. Sort havde 6 brækker på midten. Det er som Mitchell kalder for break the mountain. Nu har sort kun 4. Det er perfekt. Igen. Ja. Den lader vi lige stå. Den er lækker. Fantastisk fundet. Et reflekstræk for de fleste. Det vil være den her. Eller denne her. Der er flere ting at sige om det her. Punkt 1. Sort førerræset med 20 pips ish. Sort har 2, 4, 6, 8, 10 brikker i zonen. Så hvis man splitter her, så er de faktisk under angreb. Sort er bagud med 4-11, så sort er faktisk rigtig, rigtig lyst til at angribe. Og doble først frisk. Det her træk duplikerer 4-2 og 6-4. Duplikerer ikke pas 4, men lidt gør det alligevel. Og det koster ikke så meget at ræse, hvis man bliver ramt.
Det er faktisk fænomenalt lækkert spillet. Men for at spille det, skal man få øje på det. Her kommer der et kedeligt træk. Den udvikler ingenting. 13 til 10, 13 til 11, det er fint. Men her kan man jo se, at den toer skal frem, fordi man er ved at blive primet heroppe, og det har man jo ikke råd til. Samtidig skal man have noget fleksibilitet, og man kan ikke både blive ramt i outfield og lukket bordet, så den er lige stiv nok. Og den her, det er sådan en, jeg flagger den lige for min egen skyld. Den kan man godt sidde og kigge tilbage på, er også lidt over. Det er måske en nøglebeslutning faktisk på hele kampen, som vi gør. 6-3. Det er fint rullet. Det gik. Og et miss. Lad os se. 27 pips, så er det 11 efter trækket. Det er ikke nok til at doble. Nej, det er borderline. Okay. Så når man er nede i 4-11, så er man faktisk allerede i panic mode, så man kan godt doble de her friske kuber. Det ser lidt stift ud og stakket. Så bliver der rullet 4-2. Ja, det er fristen at spille pure her, men det skal man ikke. Du skal ikke rammes der. Super pure, det koster for meget, og det er overkill. Det efterlader et stort pas, når man bliver misset. Og det ønsker man jo ikke. Det er meget, meget fint at kigge på det. Nu sad jeg og noterede kampen, og jeg havde også følelsen af, at Michael mere kiggede på den for at forkaste den, fordi han ved godt, det er den der, der er den rigtige. Sådan der. Hit it, maestro. Det er igen, i en almindelig turneringskamp spiller man bare til 11 uden at blinke, men i XG Masters, der prøver man hele tiden at evaluere, hvad computeren kunne tænke sig. Og det gør læringen så stor, men netop det koncept. 3-2, split. For at give nogle dårlige numre. 6-5. Hvad har vi af dårlige nummer? 5-4 er vel den dårligste. 6-2 er ikke så god. Nå, det er nok til en dobling. Stillingen er volatil. 12 pips i ræset. 10% gammons. Takepointet for hvid er 28. 25-28%. Så skal der justeres for gammon. Så lad os sige, det er 30. Og hvid vinder 32. Kæmpe take. Der var jeg for hurtig, sådan der, dobbelt, tænke over det i 2 sekunder, og tag. Pas 6. Ja, så er det jo et pas. Godt eksempel på en god dobling. En trailer-position med market loser, som bliver rullet. Tredje bedste nummer efter pas 4 og pas 5. I DMP, der skal man ikke hitte på et punkt, der skal man lave 2 punkter. Men i Gammon Go, så hitter vi på 1 punktet. 6-3. Næst bedste nummer. Så kan I selv lige prøve at se, hvad det bedste nummer hedder. Siger det ikke.
et rull gik hvid fra 6% til 30. Tre, to. Ja, i de her stillinger snakker man tit om pæne arve og pæne later. Man skal næsten aldrig pæne arve. Siger næsten. Og sort er jo ikke engang garanteret af det sidste skud. Der kan godt komme et skud mere. Prime. Gammons er sådan en 9%, 16%, 3,3 til Michael og 0,3 til Freddie. The perfect storm. Så kommer der en pas træer. Den er Michael rullet hundredvis af gange. Tak. Og han har alle dage hittet på den. Der var lidt larm i baggrunden. Jeg kan fortælle, at det var en vips, der blev slået ihjel. Findes tre slags bier. Blomsterbier, honningbier og møgsvin med vinger. Jeg kan slet ikke analysere mig ud af, at hvorfor man ikke hitter her. Der er ikke noget fornuftigt at sige. Det er en misforståelse. Meget, meget pure. Det er den aktuelle. Game 10. Ja, det var faktisk Michaels største fejl i kampen. Det var den, vi lige så den pas 3'er. Om det var den dyreste, det ved jeg ikke. Nu kom der en pas 4.
2. Ræset er lige efter trækket. 20-punktet ser godt og solidt ud. Man bliver ikke overrasket. Måske man lader sig lokke en lille smule af. Man er nede i skoven, og derfor bliver opsøget noget volatilitet. Man øger chancen for at blive primet ved at blive hernede, og pas 5 og pas 4 virker heller ikke rigtigt. Jeg nævnte tidligere, der måske var et nøglerul, men det her kunne godt være et nøglegame. Der bliver delt godt ud fra begge sider. 6-5. Den er lækker. Prøv at lægge mig til computerens træk. Ud og udfordre. Så bliver der givet retur. Et frivilligt skud i et lige ræs mod et 5-punktsbord. 132. Jeg tror ikke, at hvid så den som værende et tvunget skud. Jeg tror simpelthen bare, at det var... Ja, det ved jeg ikke. 8-11 til 21. Der skal nok være nogle scores for det her, det er doblinger. Der skal ikke gå sparet længere ned end 8. Altså umiddelbart vil jeg gætte på at sige 6-11 til 21, så er det her en dobling faktisk. Jeg kan godt lide tanken. Gode 2'ere, og der er også gode 5'ere. Og hvid kan jo ikke redoble, hvis det bliver danset. Så det er sådan lidt af et safe bet. Men det er lidt for tidligt. Dobbeltpunktet for sort er faktisk 44%, og helt op på 67 med en levende kube. Og sort er jo kun lige favorit her. Det er et eksempel på, når ikke ske, måske gå ind lige frem og forcere teknikken en lille smule. Og lad os få den på banen. Lad os se, den kom der. Og den bliver skubbet, og der bliver rullet 6-3. Den kom. Okay, der har vi en regel. Vi har lige opfundet den i Mama Boys. Når du fører, og du redobler, så redobler du ikke på et sekund. Og hvis du bliver redoblet, når du fører, så tager du ikke på et sekund. Hvad det er værd i denne forbindelse, det ved jeg faktisk ikke. Men vi kan i hvert fald kigge på ræset, det kan vi tælle os frem til. Og nu kan vi så se, det er 104-104. Så alene det gør jo, at vi gerne vil rulle et dækkenummer 6 eller 5 og se en dans. Og så doble. Market loser 25%. Det er for lidt, når man fører. Det er fint, hvis man er bagud. Så mit postulat er, at hvis scoren var 8-11 i stedet for 11-8, så havde det været en fin redobling. Og taget. Og så et godt spillet en 3'er der. Et nummer ekstra. Med en masse af nummer, der virker. Nede med 2 brikker. Efterlader 5-3 og 5-4.
Men til gengæld så får man næsten alt, der lukker, hvis det virker. Det ser lidt stift ud, men okay. Hvad er det for en finger, han troede med der? Her, det er den farlige. Det er pegefingeren. 3-1. Så er vi med i ræset igen. Det er jo egentlig sjovt, fordi før ville vi ikke stikke de der flyverskud ud. Og nu vil vi gerne stikke dem ud. Fem fire. Frem på firen og håb, at vi ruller en 4 eller en 6'er. Laver 1-punktet. Aktiverer en lille smule gammons. Ej, det er kun 4% gammons. Hvis man er ude i at spille det stive spil, kunne det være sådan noget her. Efterlader 2 numre. Og her efterlader man også 2 numre. Og her, der efterlader man 0 numre, men man kan ikke rigtig tåle at rulle de der 5'ere. 6-5. Der er også nogle 2'ere, der er mærkelige. De giver altså kun flyveskud. 6-5 giver direkte skud. Du kan godt tænke mig at vide, hvordan tankeprocessen kørte her. Det får vi ikke at vide. Men vi er også kun med for at kommentere lidt på teknikken. Det åbne 5 punkt, det er actionfeltet, og nu er alle ammunitionen parkeret på den anden side af hækken. Faktisk nødt til at lytte til terningerne. Hold da op. Bum. Så er stillingen vel for god. Klar for god. 55. Markant for god. Hvordan kan man se det? 3 og 5 og lukker. 6-2. Pas 4. Pas 1. 4-1. Og skulle man ikke lukke og blive ramt på 5-1, får man skud. Summary. PR 19 mod PR 14,9. Den går vi hurtigt videre fra. 12-11. 4. åbningen. Rigtig godt kommet igen. Er sort her.
4 standardrul. Superpas 5'er. Og når man kigger lidt på den, så spiller den stort set sig selv. Okay, nu kan vi jo se resultatet her. 8-2 er klart bedst. Det er et safe spil. Sort har lavet sit eget 1 punkt, og kan lige så godt begynde at lave flere punkter. Jeg må lige stoppe den derovre. Men det jeg ikke forstår, det er, når man kigger mellem, prøv at trykke på final, den her løsning, hvor man ikke primer noget, og den her, hvor man primer 2 punkter. Der er tankegangen, at man skal ind og sige, hvorfor en af de to her dominerer hinanden. Og her er der noget 4-duplikation, men hvis man kigger på den hvide spor af 4'erne, altså hvide er ikke ved at overfalde, der er jo ikke noget ammunition. Så man kan lige så godt lave det bedst mulige prime ud af det, og så har man ovenikøbet builders og returskud. Så det er sådan en analysetanke, jeg lige tænkte, man måske kunne få, når man kigger på dem her. Lad os starte den igen. 6-5. Jeg tror faktisk, jeg sad og noterede den og kom til at notere den forkert. Vil du stoppe en sekund? Ja, det gør jeg nemlig. Den skal lige rettes. Jeg prøver lige at spole hen over det. Sådan der. Dans. Og så 3-1. Hit er løs. 5-3. Til lige spil. 4. Det er lidt mærkeligt. Men man kigger på den, jo mere oplagt bliver den. Tæller også pips, og kan godt se, at han umiddelbart ikke har interesse i at blive ramt mere. Så fører han med 12. Der er ikke rigtig nogen alternativer. Det er bare at lave et punkt mere. Men det punkt arbejder jo fint sammen med, at man allerede har et punktet. Som er værdiløst, medmindre man får lukket bordet. Og her må jeg tage hatten af. Man skal altså kunne sit kram for at finde den her dobling. Tækket er der jo ingen tvivl om, at 105 ud af 100 tager den her. Bum. Men det er faktisk også en dobling.
Det er fandme godt fundet. Ja, der er 11 brikker i zonen, så man er nede i kampen. Jeg kan godt se det i bagklubskabens klare lys. 5-2. Der er over i 8-punktet. God, solid position. Uha, nu kommer de grimme. The human move. Det rigtige træk, det er faktisk op derud, men det skal man vide for at gøre det. Jeg vil nok sige, at de fleste de finder den der, inklusive mig selv. Og så kommer der en rød en. Kig over på sort side. Der er ingen forsvar overhovedet. Ikke begrave brikker bag actionfeltet. Actionfeltet er det felt, det hele drejer sig om. Og her kan man sige, at hvid har et 5-punkt og et 7-punkt, som er et godt actionfelt, som man kunne spille 11-6, 8-7. Eller man kan spille 11-5. Det er sådan in between. Men 8-2. Det er nok for en led i dag, at sort også skal til at rykke noget, og hvad skal han rykke? Ja. Så i den valgte variant spiller alle syverne. Det er næsten for meget. Pas 2 spiller også. Det kan godt svare sig, når man sidder og skal vælge mellem pest eller kolera, og så sidder og kigger på, hvor mange numre er gode eller dårlige for den anden part. Jeg håber, det giver mening. Endnu en 5-1'er. Denne gang bliver den fundet. Sådan der. Så kom der en 6-2. Og det må man ikke. 12-4 spiller sig selv. Og så skulle man tro, at vi var fri. Nu er stillingen nem. Kommer der ikke flere blunders, men det skal jeg love dig for, der gør. Vi har stadig 3 til gode. Og den første af dem, den kan jeg altså godt forstå. Og alligevel ikke. På plussiden, så koster det her ikke et bord. Man redder et bord. Man spiller pyver her. Men man giver 4 numre ekstra. Og der er flere gammons i et hit. Jeg tror, en refleks for mange spillere kunne være sådan noget. Eller det her. Eller det her. Eller sågar det her. Det rigtige træk, det er super pyver. 11 numre. Rent bord. Og luk øjnene. Sådan der. Så bliver den spillet. Og så bliver der misset med 6-3. Der skal man, altså holde skansen lidt rul mere. Jeg kan sagtens forstå, hvorfor man går der. Pas 5 spiller sig selv. Og det gør 4-2 også. Så får vi en rød mere. 4-1.
6-2-5-4. Her tænker man nok som rød. Hvordan kan jeg undgå at tage gammel? Og hvor mange gevinster kan jeg få ved at gå all in? Der skal nok være nogen, der kan snakke længe om den her. Jeg synes, den er svær. Jeg spoler en lille smule. Jeg har mærket, den er ved at være der. 5-1-3-2 med det rigtige. Det var altså hit at spille til 2-punktet. Så kommer der kun en rød mere. Det er der. Der vil computeren hoppe ud. Hvad siger jeg så? Ja, den skal man kigge på. Kigge lige igen. Ud og luk. Og så skal man vinde battlen. Ej, det er svært at finde. Vigtig sekser. På tidens sidste fejl. Der er sjovt nok lige mange gammons i alle kandidaterne, men man vinder flere spil ved at clear 6-punktet. En eller anden fortalte mig engang, at de fleste skud, de kommer faktisk, når man prøver at clear 6-punktet. Det er sikkert rigtigt. Fristet til at sige, at den ikke er tiden værd. Men jeg anerkender også, at Freddie Noer er en af de bedste time management spillere, vi har i landet. Han kender sin besøgstid. Computeren vil lave ace. Det virker fornuftigt, tænker jeg. Der må være lidt flere gammons i, ja. En enkelt dans kan gøre forskellen her. Spiller lige et op. Så man får pas 2 med som godt nummer. Det er så lige meget nu. Og hvordan gik det så? 7-7 til Michael Nielsen. Han havde et svært game her. Freddie slap afsted med skidtet på næsen. 4,3. Hvis der er nogen, der ikke rigtig ved, hvad PR betyder, så super kort. Jo lavere, jo bedre.
Hvids femmer spiller godt alligevel. Så man kan lige så godt give ham femmer derovre i stedet for fire. Og der blev honoreret ved kasse 1. Fiat laver et nummer i prime. Så tager vi lige pulsen, temperaturen og hvad der ellers skal tages. 0,004, no double. Hvad kan man sige om stillingen? Vi er lidt nede i ræset, så det er ikke så meget det, der bliver kigget på. Det er selvfølgelig det, der gør, at tækket er stort. Har vi nogle makkeloser? Ja, 6-5 måske. De store sæt. 3-4. Hvis vi også kan tage afstand på ræset næste gang, så kunne det være det, der skal til. Meget, meget svært at finde det perfekte tidspunkt. Tæver lidt i ræset, rull for rull, men ja, det gik faktisk lige op. Lige ræset prime. Det er normalt en fin dobling. Så det der er triggeren her, det er nok, at vi faktisk fører med et point. Og dermed skal beskytte sin føring en lille bitte, bitte smule. Seks-tre. Skal man give et skud eller sætte to blot i bordet? Det er altså kun pas 5, der rammer. Og den er jo faktisk meget god alligevel. Så det er et meget fint spillet. Det var en udvikling på 2 pips i hvids favør.
ret, så kan du nu. Super, super tæt take pass beslutning. Det er dog 5 væk. Sort gemmer en 5'er, så ikke den bliver tvunget ud. Hvis den skulle rulle 5'er mere, selvfølgelig. Mm. 6-4, jamen så er hele formelen med at gemme 5'eren jo væk. 5-3 virker fornuftigt. 4-1, hvad sker der her? Se. Nu kom straffen. Åh, den er hård, den straf. Den havde han gerne været foruden. 4-2, gør man go. Og så en etter. Det kunne næsten ikke blive smukket med en toer på. Det er ren poesi. Rutineret, at Gammon Go er så vigtigt, så vi faktisk frivilligt efterlader to høje paslag, der giver skud. Simpelthen for at vinde den mængde flere Gammons. Rutine. Ja, så skulle man vel også hive brikker af her. Men man skal vel først og fremmest sikre sig, at spillet vindes. Det koster 3% spil at lave et hul, og man vinder kun 5% gammons. Det skulle gerne være dobbelt så mange. Samme tema her. Flere gammons. Hvid har nu ulige antal brikker af. Det er vigtigt. Teknisk fejl. Men det er en lang historie. Det koster ikke noget. Og hvad kan man sige om det spil? Superspil. 0,7, 0,2. Outstanding. Lækkert spil. 12-15. Når der er splittet, skal man ikke spille to ned fra midten. Der er for meget, der rammer. Det lugter af dobbelt hit.
fotograferet med stensikker hånd. Uha, 6 væk, 9 væk. Et punkt spor. Der er scores, hvor det er lidt double pass, men det er absolut et kæmpe, kæmpe take i scoren. Sort vil gerne have nogle fine kuber kørende jo. Her kan man tale om, at computeren gerne vil have hvid goal in. Maximum gammons, maximum wins. Fredde tænker nok, hvis nu bliver ramt, så vil jeg gerne stå der, hvor jeg vil have et anker. Bare for et punkt skal man lave. Det er tæt. Som regel er det rigtigt at lave et ekstra punkt, frem for at hit med blottet i bordet. Ikke en nem træer. Sorts plan, det kan ramme noget her. Sorts plan er at få lavet noget bord så hurtigt som muligt. Så skulle der komme en chance senere, så... Thank you.
Så det er jo at flå. Overraskende, at det er bedst. Den er god lige at sætte sig ned og kigge lidt på. For det reflekstræk havde de fleste, inklusive mig selv, også spillet. Det koster en hel del ikke at blive hængende. Det koster 130, altså 1,5 blunder, hvis man ikke bliver stående. Crossovers tæller. Til hvid. Perfect game. Sort. Freddie spillet hederligt. 3,6. Jeg har med vilje ikke nævnt noget om den samlede PR endnu, fordi kampen den er rullet igennem. Og de er faktisk sammenlagt på omkring 4,5 begge to. Det interessante her, det er læringen undervejs. 6-3. Pas 2. Tematisk, når man mangler 2, og den anden mangler mange, og man får pas 2, så skal man lave 20-punktet. Bum. Så er jeg tematisk. Det er faktisk antitematisk, fordi det tematiske er jo egentlig at åndstærke de der tunge punkter. God mellemting, det er faktisk at lave 22-4. Der tror jeg på uret. Ved første øjekast troede jeg faktisk, det var en overseelse, men det var det ikke. Men altså, man skal faktisk lave de der priming-punkter, selvom det er på bekostning af en masse skud. Det er rigtig, rigtig godt at lave primes. Og jeg stopper den lige. Kigger på final. Det punkt, vi har her, det hedder 22-punktet. 20, 21, 22. 9-punktet er rigtig godt blokadepunkt imod netop 22-punktet. Den lille investering på skuddene herovre er det hele værd. 5-2, der blev hittet. 2-3, hittet retur. En dans. Og så... Så er den der.
vil stå lige forkert. De skal stå hernede på arrow, så man kan se, hvad der bliver rykket, eller kan rykkes, og ikke hvad der er. Omkostningen ved at hit løs på trepunktet er, at man sætter et lige ræs over styr, og man striber et 8-punkt. Og 8-punktet er ikke, altså det er ikke farligt at stribe, men det er rart at have en ekstra brik der. Så hvis der er et alternativ, skal man kigge på det. Tre gode muligheder, måske endda fire. Jeg vil umiddelbart straks forkaste trepunktet. Det ser bare forkert ud. Og da ræset er ligegyldigt, så kan man lige godt gå all in. Hvid står stærkt. Hvis ikke man tager aktion på hvid, så er der en chance for, at hvid forlader den prime. Så et eller andet skal der baskes. Alternativ nummer 2. Måske endda nummer 3, hvis man lige giver den en plus plus. Bliver den ikke bedre af. Kandidaten, om du så bliver ramt eller ej, det er ligegyldigt. Ja, nej. Jeg ved, at han spiller den, så vi spoler lidt her. Det tager lang tid at finde den. Der var den. Og det er godt at stoppe op på de der nøglepunkter, hvor man tænker, at det her kan være vigtigt. 4 ud af 5 rull, de kører automatisk, og så skal man lige holde vejret en gang imellem. Er kun undergået, kan man sige, på dårlige rull af pas 5, 6-1 og 6-3. Ah, 6-3. 5-3, undskyld, 5-3. Det er et godt spil. En teknisk fejl. Vi er bange for at efterlade et blot herude på 14-punktet. Så ender med at hit hele vejen fra 14 til 5. Men med 2 blot til bordet skal man ikke være så nervøs. Så ser det bare en my bedre ud. Ja, hvis sort ruller 3, 6 eller sådan noget. Tempoet, der blev rullet dobbelt 2.
Det kan da ikke rulles meget bedre, hva'? Dobbelt 5 siger, den er bedre, men jeg nægter at tro det. Dobbelt 2 er fantastisk nummer. 6-3. Og på det her tidspunkt står det her fuldstændig lige på analysen. Meget, meget spændende faktisk. Situationen er den, at Michael allerede stort set har sikret sig det ene analysepoint, match winning cost. PR'en er så i spil, og Freddie ser ud til at tage resultatpointet. Så lige nu er sort vel marginal favorit til at gå videre fra turneringen. På trods af 12-19 i skoven her. Så hvert et træk er som altid vigtigt. Jeg ved ikke meget for at sætte en brik op under the gun. Men alternativet er det at spille sådan en der. Det ser jo forkert ud at spille en brik ned bag et actionpunkt eller et anker. Så heller op på babler. Yes. 6-2. Ind og hakke. Ind og hakke. Det er tæt, den faktisk med 24-16. Det kan jeg faktisk godt lide. Jeg tror ikke lige, jeg har spillet 24-16. Ja. Når du kommer. Pas 4. En 180 no double. Den koster 0,6% af doble. Det er ikke så galt på procenterne, men det er galt på PR'en. Og det er betaget med det samme. 3-2 ser godt ud. Og 5-2, så er sort efter et rull allerede underdog. Det var han også ved doblingen. Svær passetter, når man er nødt til at efterlade noget. Og alle kandidaterne er stort set lige gode. Jeg spoler lidt sådan der 5-4. Knastørt. Det er planen. Hvid plan, det er bare for de brikker hjem. Lidt nede i ræset, lidt op, lidt nede. Og nu op igen. Jeg vil faktisk rigtig gerne ramme et blot. Tre pips forskel. Det er jo ingenting. Hvor der ligger 6 toer. To er nem. Ja, det er flot. Det giver for mening. Går vi fra duplikering af 4 til duplikering af 2. Vi ser faktisk den rigtige. Spiller den her af et godt hjerte, men der er mere kontakt i denne her. Slag plads 5, ikke? 5-4 ser naturligt ud at lave et punkt i bordet, men
Det får han ikke glæde af. Han risikerer faktisk at aflevere et skud. Hvis ikke han får klædet det på med det samme. Ræset er kun 2 pips. Så klart rigtig stø træk. 2 brikker ned fra midten. Det bliver spillet, og så kommer der momentant en pas 5 og mere. Så det ræs jo stort set hjemme. 80-20. 85-15. Solid. Jamen dog, så kommer der en til, så er vi på 93,6%. Men vi skal bandet nu. Jamen det kommer jo hele tiden. Altså det der ræs, det er jo... En teknisk fejl. Man skal bare lade den stå. Der har faktisk ikke nogen etter, stort set, hvor man fortryder det på. Det kan forsinke sort lidt i... Sort har 92%. 94. Ja, jeg tæller højt, fordi jeg ved, hvad der sker. Der er ikke mange af de små slag. Et og to. Ja, der var en. 96,5 med sort op på. Det står der. Man kan ikke give op i det her. 6-1. Oh, den bliver spillet for hurtigt. Stop videoen, hvis I kan. Prøv lige at se, hvordan pas 2 spiller. Efter det forkerte træk. Så er vi hvid favorit. Vi er 2. Ja, meget interessant at sidde og kigge på kampen. Der var rigtig mange lærerige positioner, bagspil og tiger, double tigers og hele Molitjavsen. Den samlede analyse lød på 4,59 og 4,40. Og det, der står her, total cost, betyder, at Michael Nielsen faktisk er favorit, men spiller en lille smule højere PR. Det er en længere diskussion. Der er ingen tvivl om, at favoritværdigheden det er den rigtige måde at måle 2 spillere på. Men måler man på tværs af alle kampe, så er det PR'en, man bruger. Så meget for nørderiet. Jeg synes bare, jeg vil sige tak, hvis I gider at kigge med så langt. Det er ret imponerende, hvis man gider at kigge på Backgammon i 2-3 timer og høre på en tosse som mig. Men kunne I få en lille smule med derfra, så var det fint. Beklager meget, at streamen den gik lidt i stykker. Og jeg betragter gælden som værende betalt. Ha' en fortsat god dag. Hej hej.